velkommen tilbage til min kanal. Jeg har i den her video mine månedlige favoritter, og det er jo så for den her måned, januar måned. Jeg ved ikke rigtig lige, hvad jeg mere skal sige i den her intro, der er ikke så meget mere at sige. Jeg har nogle ting stående her ved siden af mig, som jeg lige hurtigt vil runde med jer, og så vil jeg bare kalde det for den her video, så jeg går bare i gang. Det første, jeg lige tager frem her, det er denne her. Jeg brugte den i et tutorial her for ikke så lang tid siden, og det er en highlighting og blush palette fra H&M. Den kostede 40 kroner, hvilket er en virkelig god pris for, hvad man får, synes jeg. Man får et total af 16 gram, altså hver lille pande her, det er 4 gram. Og den kommer så med en sart pink blush, angiver den selv. For mig er den så lys, at det er altså en highlighter. Så har du en rosa farvet her, så har du en lidt mere koralfarvet, og så har du en dusty champagnefarvet highlighter også. Konsistensen af dem alle sammen er super lækre, pigmenteringen er også ganske udmærket. Holdbarheden er, som man ville forvente, altså den er ganske udmærket. Der er virkelig ikke, jeg kan ikke sætte en finger på noget ved den her, som jeg synes er sådan øv. Det eneste der måske er, det er, at den er lidt, altså den er ret porøs. Alle fire pudder her i, de er ret porøse, så der kommer ret meget produkt på din pensel, når du prøver at bruge dem. Men det er noget, jeg godt kan se ud over, fordi for 40 kroner, der synes jeg virkelig, det her, det er fire rigtig, rigtig flotte blushes og highlighters, som jeg synes gør sig godt på rigtig mange hudtoner. Den her hernede, den her sarte, mørke, dusty farve her, det er den, jeg har på kinderne i dag, og den gør sig bare super godt som en rigtig naturlig blush. Den har et sart sheen til sig, den er ikke glitteragtig. Jeg synes, det er min yndlings, det er den, der var hernede, den jeg har på i dag. Jeg er super glad for den her palette. Og hvis du støder på den, så prøv at kigge på den, fordi jeg synes, den er sjov også både at have os til at lege lidt rundt med, men også bare fordi det er nogle rigtig flotte farver, der er her i. Ting nummer to, det er en, som jeg lige har skulle lære at kende, inden at jeg kunne sige, at jeg faktisk godt kunne lide den. Men det er min Stila Eyes Are The Window i farven, eller i navnet Mind, og det er en palette med 12. Der er 12 øjenskygger her i, og de er alle sammen matte. Jeg har ikke fået lavet en anmeldelse på min blog endnu, og det skal jeg måske nok se at komme i gang med at få gjort. Men du får simpelthen en palette i en super flot indpakning med et monster stort spejl, og så har du en masse forskellige toner. Altså du har både de kolde toner, du har de varme toner, og de mørke og de lyse herovre. Det er også dem, jeg har brugt til at lave min øjenskygge i dag. Super, super simpelt look. Og den er lidt svær at arbejde med. Altså konsistensen, de er meget, meget, meget hårdt presset dem her. Så man skal virkelig dyppe sin pensel ret hæftigt for at få noget pigment af, synes jeg. Men når man får dem på, så synes jeg ikke, at det er så forfærdeligt svært at blende dem. Det var lidt det i starten, jeg bøvlede med, at jeg synes, det var ret svært at blende. Altså øjenskyggerne var rigtig svære at tone ud og tone sammen, uden at det blev sådan noget patchy, grimt rod, som man fik på øjenlågene. Det tager bare lige lidt øvelse at lære dem her at kende, og det er også en helt anden konsistens, end det jeg er vant til at arbejde med. Men fordi at farverne, de er, som de er, og fordi der er det udvalg, der er, fordi de alle sammen er matte, så er jeg fuldstændig tosset med den her palette. Selvfølgelig, det er ikke for alle. Nogen, de foretrækker helt klart en mere cremet konsistens i deres øjenskygger, så hvis man er mere til det, så er de her Stila paletter nok ikke lige så meget noget for dig, hvis du er mere til de cremede øjenskygger, som for eksempel Urban Decay, deres øjenskygger. Men jeg er glad for den her, og det tager bare lige lidt øvelse at lære den at kende, men jeg har fundet ud af det nu, og jeg er så glad for den. Så har jeg en læbekombination, og det er også den læbekombination, jeg har på i dag. Og det er to ting med meget lidt farve i, faktisk. Den ene, det er min Maybelline Color Whisper i farven 120 Petal Rebel, som jeg købte, da jeg var i Prag engang. Det her, det er sådan en sart, dukkeagtig, ja, det ved jeg ikke, sådan en Barbie rosa pink. Der er ikke særlig meget farve til den, som I nok kan se, men den giver lige rigtig, rigtig flot hint af farve til læberne. Og ovenpå den, der kommer jeg så denne her lipgloss fra H&M i farven Berry Lips, og den her, den er rimelig mørk, den har faktisk rigtig meget pigment til sig. Den er rimelig klistret, sådan, den trækker tråden, når du trækker den ud af den her tube her. Men det har jeg, det kan jeg sagtens arbejde med. Jeg synes også, at pigmentet i læbeglossen, det bliver i lang tid på læberne, så jeg kan godt se ud over, at den er så klistret, fordi det er nemlig, fordi den er klistret, at pigmentet i læbeglossen bliver siddende i så lang tid på læberne. Det her, det er til gengæld to meget våde, meget fugtgivende produkter, så selve kombinationen holder ikke i særlig lang tid, men jeg synes, det ser helt vildt godt ud. Det giver en rigtig, rigtig flot farve, og det ser naturligt ud, uden at det er for meget, samtidig med mine læber, de har det her lækre, glossy finish.
Så det her, det er en kombination, jeg er rigtig, rigtig glad for. Så har jeg en enkelt ting fra Mac, og det var også noget, jeg brugte i det samme tutorial, som jeg brugte denne her i. Og det er min Mac Mineralize Skin Finish i farven Perfect Topping. Men det her, det er sådan en meget rosatonet highlighter. Det er den highlighter, jeg har på min kindben i dag. Også på mit brynsben og min inderste øjenkrog. Og jeg synes, den er rigtig, rigtig flot. Den har den her varme, sart rosa fersken tone til sig. Det er ikke sådan en neutral champagne, guld, sølv eller hvid highlighter. Den har en helt klar, varm, pink tone til sig. Det er den, der er hernede. Og jeg er super, super glad for den. Den er lidt glittery lige i starten, men det er lidt som om, det er bare et overspray, man sådan lige skal igennem. Jeg har altid haft lidt anstrengt forhold til overspray, så jeg synes, det er fuldstændig latterligt at komme det på produkterne. Det er åndssvagt. Men jeg er i hvert fald blevet rigtig glad for den. Jeg synes, den giver et rigtig, rigtig flot skær til kinderne. Jeg ved ikke, om I kan fornemme, hvordan jeg bare ser nærmest våd ud på kinderne. Det her, det er en meget intens highlighter, og jeg er så glad for den. Den ruser ikke rundt på mit ansigt i løbet af dagen heller, lige meget hvad jeg laver. Jeg synes, den bliver siddende rigtig, rigtig godt. Så jeg har ikke glimmer over hele kinden, når der er gået et par timer. Det bliver, hvor jeg lægger den, og det er et kæmpe, kæmpe plus. Fordi nogle highlighter, de har det med at vandre rundt på mit ansigt, og det er jeg ikke en fan af. Det gider jeg simpelthen ikke, især ikke, fordi jeg har fed hud. Shout out til Perfect Topping. Jeg synes, den er super, super, super flot. Det er en rigtig, rigtig fin rosa farve. Og ja, det er jo så, som navnet antyder, en rigtig flot topper til enhver blush. Både rosa, såvel som mørk blommefarve, som vinfarvet, som rød, som pink, fersken, whatever. Den her, den kunne gøre sig som en rigtig, rigtig flot blush topper, netop fordi den har den her pinke, ferskenfarvede ting going on. Så er der en enkelt ting, som ikke er make-up. Jeg ved ikke engang, om det er make-up eller hudpleje. Det er sådan en trin midt imellem. Jeg tror, at det er en primer. Jeg er ikke helt sikkert. Jo, det er en primer. Den står bare hen i hudplejeafdelingen. Det er derfor, jeg bliver sådan lidt forvirret. Men nok om det. Det her, det er Garnier's 5 Second Perfect Blur. Og det er den, der kommer i den her lille tube her. Det her, det er en utroligt silikonebaseret primer. Det er fuldstændig åndssvagt, så silikoneagtig den føles. Den fylder mine porer ud rigtig, rigtig flot. De fine linjer under øjnene er mindre fremtrædende, når jeg har brugt den her. Min makeup, den går på som en drøm, når jeg har brugt den her. Det er lige meget, hvad jeg kommer ovenpå. Om det kun er puder, om det er concealer, om det er foundation. Det er lige meget. Den går, altså alting går på skide flot ovenpå den her. Den er helt vildt god. Jeg er så glad for den, og jeg kan også bruge den uden noget ovenpå. Altså, jeg kan godt bruge den alene en dag, hvor jeg er doven, fordi den har sådan nogle lysreflekterende partikler i sig, som gør, at din hud, den ser lidt mere porcelænsagtig ud. Den ser lidt mere perfekt ud. Det sidste, jeg vil snakke om, det er en parfume, som jeg har fået købt endelig langt om længe. Jeg ønskede mig gavekort til Matas julegave, fordi jeg rigtig gerne kunne tænke mig en ny parfume. Jeg har i lang tid brugt Jimmy Choo's Flash her, som jeg også er super glad for. Den dufter rigtig, rigtig dejligt, men jeg tænkte, jeg ville prøve noget nyt. Og det endte med at blive den her Juicy Couture parfume. Nu skal lige se, hvad fanden den hedder. Viva La Juicy Gold Couture hedder den. Jeg ved ikke, om I kan fornemme, at flakongen, det er jo bare, den er simpelthen så overkill. Det er helt åndssvagt. Altså, det er jo fuldstændig over the top, det her. Men det er sådan en kæmpe stor, rigtig tung glasflakon med en plastik dut her på toppen. Og så er der jo sådan en lille sløjfe på låget her. Den dufter helt vildt godt. Og det her, det, jeg kan ikke beskrive dufte. Det vil jeg godt blankt indrømme. Jeg kan ikke beskrive dufte, så det beklager jeg. Det kan jeg ikke. Men den er rimelig sød. Kontra det, den er ikke særlig tung, men jeg synes, den er rigtig, rigtig sød. Den er heller ikke særlig frisk. Den har bare den her blomst og sukker og sødme til sig. Det er også sådan en, som skal have lov til at udvikle sig på huden. Da jeg først sprøjtede den på, der tænkte jeg, ej, helt ærligt, det her, det lugter af sprit og opvaskemiddel. Men en halv time senere, så begyndte den at give den her virkelig, virkelig lækre, gå i byen-agtige sødme. Altså, det er sådan en parfume, som jeg vil have på i byen, fordi den er ret sød, og den er lidt dybere, end det, jeg normalt leder efter i en parfume. Men nå, jeg har den på i dag. Den dufter så godt. Jeg har lige hurtigt én ting mere, jeg vil snakke om, fordi den havde jeg nemlig næsten glemt. Men det her, det er den allersidste favorit, jeg lige hurtigt skal runde. Det er min Essence All About Matte Puder. Det er den her helt transparente hvide puder, som matterer min hud absurd meget. Den har et lidt sjovt følelse til sig nede i selve kompakten. Altså, du kan godt se, at din finger, den efterlader sådan et aftryk, når du har kørt fingeren rundt i. Men den er stadigvæk så fint malet, og den lægger sig så flot på huden, synes jeg. Man skal ikke bruge særlig meget, for at man får materet sin hud. Selvfølgelig bruger man for meget, så får man det der
hvide flashback, altså man ser lidt askegrå ud til sidst. Så alt med måde selvfølgelig, men det her, det er en virkelig, virkelig god puder. Den holder mig også mat i lang tid, taget betragtning af især, hvad den koster. Så er jeg virkelig positivt overrasket over, i hvor mange timer den faktisk formår at holde mig mat. Det er også en puder, der ikke får min foundation til at oxidere, fordi det har jeg fundet ud af. Det er der nogle puder, der godt kan fremprovokere i mine foundations. Og det er noget, jeg kæmper lidt med, især når jeg er så bleg, som jeg er. Men det får den her den ikke til. Jeg har købt den her puder på en hjemmeside, der hedder Cosmetic for Less. Det er en tysk hjemmeside, og jeg skal nok linke til den nede i beskrivelsesboksen, hvis I gerne vil se lidt rundt derinde. Det var simpelthen alt for min favoritvideo. Jeg kunne godt mærke, at jeg gik ind i den og var sådan lidt halvhjertet, og så som jeg begyndte at snakke, så blev jeg bare så ivrig over alle de produkter, jeg havde at vise jer. Så jeg er glad for, at jeg fik sat mig ned og fik filmet den her video til jer. Jeg håber, I alle sammen har det rigtig, rigtig godt derude, og indtil vi ses igen, så må I selvfølgelig huske at passe på jer selv. Hej hej!